Jo guys, nu er jeg kommet ind ad døren. Jeg skal lige have noget glas vand her, koldt vand. Så lad os bare lige gøre det. Så der. Og jeg laver en lille video haul her. Om aftenen her, fordi jeg var lige ned og hælde. Damn. Det var tiltrængt. Guys. Nå, kom med. Nu skal jeg med en lille, eller ikke lille haul. En lille haul her. Som jeg kan vise jer. Åh, det er faktisk også stillingen lige her. Jeg skal ikke blive den der. Jeg skal lige rydde lidt op her. Lige sådan her. Og lad os komme i gang, guys. Jeg var nede og halve, og klokken er hvad? Jeg går lige ned og ser, hvad klokken er. Jeg er ikke fuldstændig. Klokken er... Den er... halv 8. Jeg skulle halv 8, guys. Jeg var lige nede og halve klokken 7, eller sådan 5 minutter over 7. Jeg var lige nede og halve, og der var ingen mennesker. Men det, jeg købte, var nogle tomater. Cola. Jeg kommer altid cola, guys, men i dag købte jeg kun 4, fordi jeg skulle også kunne færre det hjemme. Der. Og her. Jeg kommer aldrig til at slippe for cola, guys. Måske på et tidspunkt, når det er det. En kop siger, nu er det nok for cola. Så kan jeg nok godt stoppe, men lige nu så går det okay med at drikke cola. Lige 4 cola der. Og noget majs. Eller noget agurk hedder det, sorry. Agurk. Og så har jeg købt lidt af hvert. Og jeg kan lige sige, hvad det blev. Det blev at betale 133. Så jeg synes faktisk, det var rimelig billigt den gang. Og jeg købte sådan rimelig meget. Jeg købte de her, dem her, som jeg altid gør. Vældig, så nu så faktisk, at jeg faktisk ikke løbte dato, det var 22.02, okay. Så er det 22. Der er masser af tid. Og køber lige sådan nogle færdige gulerødder. Så nogle snacknogen. Til en 5'er. Jeg synes, at det var kun billigt for en 5'er. Når man giver sådan en stor gulerødderpose for en 14 eller sådan noget. 13 eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvor meget man giver. Jeg kan ikke huske. Og så havde de ikke mere det der schwarzbrot, så jeg købte sådan noget her. Det er også fint nok at købe det. Men jeg vil hellere have svarsbrød. Men sådan er det, når man handler sen, så er det sin egen skyld. Og så var der ikke mit toast, så jeg købte sådan noget del toast. Det har jeg ikke prøvet før. Men det er sådan noget til noget toast, åbenbart, okay. Jeg købte bare, og så købte jeg ris, fordi jeg har ikke så meget ris tilbage. Jeg har altid godt lige have sådan 4 poser. Og købte jeg skulle lige sådan en her til det der grøn, eller det der, ja det der 24 channels med at spise grøn eller rød eller lille og brun og hvad I nu har. Skrevet ned under kommentaren, og det vil jeg bare sige tak for, at I har skrevet ned under kommentaren. Og vi er om med 70 subscribers, følgere, så det er fucking nice. Tusind tak, guys. Det betyder meget for mig. Så jeg har ligesom jeg forbereder mig lidt med at købe ind. Det var på tilbud, det her. Det var da kostet under 10 kroner eller sådan noget. Måske 5 kroner eller sådan noget. Jeg ved det faktisk ikke helt. Det kan jeg faktisk lige se. Spaghetti. Det hedder noget med pasta sella. Jeg kigger lige ned her. Der er det, tror jeg. Okay, der står bare ikke, jeg ved, 14. Nå, det, jeg ved det sgu ikke. Nå, jeg kan ikke finde ud af, hvad der er deres bong. Det er også lige meget. Men det er i hvert fald worth it at købe det der. Jeg købte det i hvert fald, det kostede ikke 14, men det kan godt være, det gjorde det. Jeg så bare, ja, det er lige meget.
Men i hvert fald, det her, det skal være klar til, hvis jeg skal lave spise grøn. Så det er en god en, den her, den her pasta med grøn. Den her, farven, den er jo grøn jo, så... jeg så kigget lidt på lilla farven. Lavet sådan, at jeg kunne spise... Der kan jeg da næsten kun spise grønt. Altså noget sundt til. Så det bliver lidt svært. Der er så selvfølgelig nok måske noget juice, der måske er lilla eller sådan noget. Men det er jo ikke nok. Så jeg bliver nok nødt til at købe måske noget ris, måske, til, når det er lilla. Hvis det bliver lilla. Og når vi kommer over i broen, den er også lidt svært, fordi der er ikke så meget sund. Altså der er løg, selvfølgelig. Altså løgen, den er hvid eller lys. Hvid lys, når man åbner det, men så når man bruner det, så er det jo brun. Så jeg tænker, at løg det går, fordi jeg skal have et eller andet sundt. Fordi ellers bliver det altså hårdt. Så jeg må også lige lave nogle konsekvenser til mig selv. Altså, jeg må selv vælge sådan... Altså selvfølgelig, der kommer masser af lilla og masser af grøn. Men jeg skal også lige have lidt at spise. Selvfølgelig, det skal nok ikke være... Det skal selvfølgelig ikke blive overdrivet, altså hvor det bliver for meget af det. En anden farve. Det skal jo være nærheden af grøn, lilla, rød... orange og så videre. Rød, det er faktisk en god farve, synes jeg. Der er masser af vælge mellem, synes jeg. Der er jordbær, der er vandmelon, der er måske noget slik, der er rød og så videre. Altså, der er sådan og tomater og og så som sagt, jo, tomatsuppe er der også. Ja, det er måske bare orange, men jeg tror det går, altså. Det er meget sådan, at man bare. Ja, det bliver lidt svært, guys. Altså, jeg prøver at gøre det så godt som muligt med, at det bare bliver rød. Altså, måske produktet bliver bare rød, og så det inde i, det bare ikke bliver rød. Altså, det bliver lidt svært, men noget af det kan godt blive lilla, rød, grøn og brun og sådan noget. Altså, noget af det kan det godt blive. Altså, måske halvdelen, måske over halvdelen bliver den farve der. Og så bliver selvfølgelig... Hvis jeg laver brun eller rød, så kan det godt være, at jeg tager ris til, og så måske blande det over med en masse tomater eller sådan noget, så man ikke kan se det ris, der er ris eller sådan noget. Så noget i den dur, tænker jeg, måske var en god idé. Så ja, guys, jeg prøver i hvert fald sådan, og ligesom, jeg har kigget og skrevet ned, hvad man kan købe som videre, og lidt kan man købe spidskål, og så videre. Så ja. Men guys, jeg må bare sige tusind tak, fordi I så med. I må have det godt. Vi ses. Husk at like og comment. Og så ses vi bare i næste video.